tilbage dertil. Så har vi vindressourcen, som er en meget vigtig kilde, vi er nødt til at kigge på. Vi ved, at den fluktuerer. I nogle dele af det nordatlantiske område, der er der i perioder af året stort set ikke noget vind, men i andre perioder af året, der er der ganske kraftige vinde. Vi ved også, at vi, når vi kommer over en vindkapacitet i nettet på over 20-30%, så får vi nogle andre forhold i vores grid, som vi skal tage hensyn til at arbejde med det daglige, som vi... Og vi kan måske også blive nødt til at etablere nogle andre løsninger for at balancere kraften til nettet, og det har nogle direkte følger på investeringsomkostningerne også. Hvis vi så går hen og kigger på ferskvandslagringerne, så har vi enten floder eller elve, eller vi har smeltevandsfloder, som vi kan arbejde med. Hvordan får vi etableret de nødvendige reservoirs og søger til at håndtere vores vandlager? Hvad er det for nogle højdeforskelle, og hvilken indvirkning har de højdeforskelle på de enkelte lokationer for de investeringer, vi skal have fat i? Hvordan får vi styret, driftet, håndteret vores vandressource over tid? Vi ved også, at i mange af de egne, vi skal arbejde i her, der har vi også over året nogle fluktuerende vandressourcer at arbejde med. Så vi har både fluktuerende vindressourcer, vi har fluktuerende vandressourcer. Det har betydning for dimensionering af anlæggene. Hvis vi arbejder med ferskvandsressourcen, så kan vi sætte den under pres, fordi ferskvandsressourcen skal nogle gange bruges til drikkevand. Så vi kan ikke bare bruge det som en udtømmende energikilde, hvor vi ikke tænker os om. Hvis vi går ind og arbejder med lukkede systemer, så slipper vi for en række af de problemstillinger, vi har heroppe. Vi skal arbejde med to reservoirer, det ved vi, og gerne med en fornuftig højdeforskel. Men vi får også muligheden for at lave nogle systemer, hvor vi kan gå ind og arbejde med, hvad vi kan kalde antifreeze systems. Og det kan så enten være med kemiske additiver, eller det kan være ved at putte noget ekstra energi ned i anlægget. Hvis vi har vindressourcen til rådighed, og den er rigelig nok, jamen så er det jo ligegyldigt, hvor meget energi vi putter ned i vandet. De miljømæssige forhold. Generelt vil vi konstatere, som udgangspunkt i hvert fald, at der er nogle ganske små miljømæssige konsekvenser af at etablere de lukkede systemer. Der bliver selvfølgelig noget landskabeligt i, at der bliver etableret nogle reservoirs, steder, hvor der måske ikke har været noget før. Men ellers så kan vi etablere lukkede systemer uden nogen påvirkninger af det omgivende miljø. Men vi er nødt til at gå ind og kigge på floraen, på faunaen. Vi er nødt til at gå ind og kigge på udnyttelsen af eksisterende søer. Kan vi udnytte de eksisterende søer? Hvis vi udnytter dem, hvad sker så? Hvordan har det konsekvenser på andre forhold? Og så igen drikkevandsressourcen. På saltvandsreservoiret, der bliver vi nødt til at gå ind og kigge på anlæggene ud fra en anden synsvinkel. Vi er nødt til at gå ind og kigge på det ud fra synsvinklen. Kan vi etablere dem uden risiko for, at de bliver utætte, og der lægger vand ud fra anlæggene? Fordi der må ikke lægge vand ud, saltvand ud fra de her saltvandsanlæg til det omgivende miljø. Det vil skade miljøet. Så der er nogle andre forhold, og måske nogle sikkerhedsmæssige forhold, der skal tages med ind i betragtning. Så langt som vi er kommet med udvælgelse, eller med at fastsætte nogle kriterier, så siger vi, at vi skal have et potentiale for vindkraft, og det skulle gerne være så stort, så det overstiger 20-30% af det efterspørgselsbehov for elektricitet, der er i området. Der skal være et behov for regulerbar kraft. Vi skal have kigget på de relationer, der kunne være til andre dele af energiforsyningen i området. Det kan være, at vi kan bruge noget overskudstrøm til enten varme, til fjernvarme, eller vi kan bruge noget ekstra el til nogle varmepumper, og så installere varmepumper i samfundet. Vi skal have kigget på muligheden for at etablere de her reservoirer. Det er meget centralt. Vi skal også kigge på højdeforskellen for de bassiner, der bliver etableret. Og vi skal kigge på den tilgængelige vandressource, og vi skal kigge på de miljømæssige forhold.
Og så selvfølgelig vindressourcen skal på os. Hvis vi kigger lidt på, hvad er potentialet for pump storage? Jamen, der ved vi, at på Grønland og på Færøerne, der har vi nogle små isolerede energisystemer, hvor der kunne være god brug for pump storage. På Island er der et stort potentiale for det, men ret beset, Island har billigere løsninger end det her. Norge har en række isolerede systemer op langs vestkysten, men i Norge er alle bysamfund kendetegnet ved, at de er sluttet på det nationale grid på en eller anden led. Det kan godt være, at det er mod nogle meget svage forbindelser, så det er weak remote grids, vi arbejder med, og så har Norge et godt vindkraftpotentiale også. Samtidig med, Norge udnytter jo vandkraften, som vi alle ved, ganske intensivt. Så der kunne være nogle muligheder i det norske, langs den norske vestkyst for at udvikle de her områder, specielt når vi snakker weak remote grids areas. Hvis vi kigger på kortet her fra NASA, der kan vi jo se, at der er faktisk ganske kraftige vinde omkring Grønlands sydspids, og så aftagende vinde, når vi går op langs kysterne, generelt set. Vi har måske fornuftige vinde omkring Færøerne, vi har fornuftige vinde op langs den grønlandske vestkyst. Så vindkraftpotentialet på det overordnede plan ser ud til at være der, men det vi også ved er, at vi skal ned og lave detailvurderinger på de enkelte lokationer, fordi der kan være meget store forskel fra sted til sted. Potentialet for Grønland. Vi har 18 byer og ca. 58 bygder, hvor der kan være mulighed for det. Der findes i dag en lille grid-connected vindmølle. Den tidligere erfaring, man havde med vindmøller, var ikke så god i Grønland. Og helt generelt så mangler man erfaring med vindkraft i arktisk område. Så der er noget udfordring for os der. Og vi ved også, at vindkraftpotentialet er meget afhængigt eller meget forskelligt fra lokation til lokation på Grønland. Der er 4 hydropower plants i drift og 1 under konstruktion i øjeblikket. Og der er planer for storskala hydropower i forbindelse med den nye mineindustri. Hvis vi går til Færøerne, så har vi et antal isolerede net. Vi har et godt vindregime, vi har bølgekraftmuligheder, og så har vi en mulighed for, nogle steder hen i hvert fald, at lave en interaktion med fjernvarme, varmepumper og vandkraft. I Norge, som sagt før, godt vindregime langs vestkysten, har allerede en masse grid-connected vindmøller i Norge, 450 megawatt. Og det er muligt i dag at bruge vind og hydropower sammen i Norge. Og nordmændene er vant til at bruge både vind og vandkraft. 3 minutter. Tak. Når vi går ind og kigger på økonomien og cost-benefit'en i det her, så er vi nødt til at kigge på vores vindressourcer og vores kvalitet. Det bliver noget af det sidste, vi gør i studiet. Vi er nødt til at kigge på de lokationer, vi får udvalgt. Det er noget af det næste, vi skal til. Vandreservoiret, størrelse, type og den energiforsyning, vi har behov for. Vi er nødt til at gå ind og kigge på en systemanalyse. Hele gridet, kapaciteten i gridet, kan den overhovedet opsuge og transportere den mængde strøm, vi skal have brug for frem og tilbage. Men noget af det, vi også siger, det er, at vi er også nødt til at gå ind og kigge på energi, anvendelsen på den lokation, udover kun el og vandkraftlagring. Vi er også nødt til at kigge på, kan vi bruge noget af vores el, vores vandkraft, til fjernvarme? Kan vi bruge den til at etablere varmepumper? Hvordan kan vi bruge den som backup-ressource? Hvis vi hen og snakker en vinter-sommer-lagring og balancering, så snakker vi lige pludselig nogle meget store anlæg, nogle meget dyre anlæg, og det er overhovedet rentabelt.
Hvis det er dag-nat balancering, så er det måske nogle små anlæg og ikke særlig dyrt at etablere. Er det en ugenlig afbalancering, så er det nok ikke særlig. Eller så er det lidt dyrere, men ikke, heller ikke, stadigvæk ikke særlig svært at håndtere. Og så vil jeg gå ned til den næstsidste slide her. Pump storage, som vi ser det lige nu, det er en mulighed i isolerede eller afsidesliggende systemer. Det kan kombinere en eller flere vedvarende energiressourcer. Og når vi kigger rundt på det nordatlantiske område, så er det måske for snævert kun at kigge på vind på det lange sigt. Det kan reducere behovet for reserve- og backup-kapacitet fra dieselanlæg, olieanlæg. Det giver mulighed for at udjævne forbrugssvingninger over tid, og det kan også være med til at øge forsyningssikkerheden. Og så har vi altså et behov for at få udviklet løsninger til de her small hydropower pump storage systems. Vi kender, har erfaringer, vi kender de store anlæg, rigtig store anlæg, men vi har ikke nogen små anlæg. Vi kan også se ud fra det, vi har kigget på indtil nu, at det ikke er to steder har de samme forhold. Hverken når vi snakker vind, når vi snakker muligheder for vandlagring, heller ikke når vi snakker størrelse. Så hvert lokation skal igennem en analyse for sig selv og have udviklet sit system. Og så kan der være andre alternativer, som kan være mere kosteffektive end vind water pump storage. Så det var det.